Hvis jeg kunne skrive tre ting ind i regeringsgrundlag, så ville det første være, at vi skal gøre de første 7.000 kroner, man tjener hver måned, skattefrie. Det næste vil være, at vi skal fjerne forbuddet mod kernekraft og forske mere i det. Og det tredje vil være, at vi skal indføre den regel, at hver gang vi laver en ny regel, skal vi fjerne to gamle regler. Tænk så engang, det kunne være, at regeringsgrundlaget kunne gå ind og blive godt så.